så er vi på Kong Burger herude i Holbæk. Og det er altså nogle af de bedste burger, der findes, det er helt sikkert. For jeg har et hele min på nær toppen. Se. Og de andre, de er altså faktisk også spist næsten op. Så kom bare herud, det er rigtig god mad, det er det. Jeg er bare med helt lige op til. Men den får altså 5 stjerner ud af 5, det er helt sikkert. Så Kong Burger, Holbæk. Hej.